Kristus op af døde. Sådan synger vi med stor glæde i dag. I dag, hvor det er påskedag. Og hvor vi fejrer med glæde og med sang, at kvinderne de blev mødt af en engel ved den tomme grav, der kommer og fortæller dem, at Jesus ikke længere er i graven. Han er opstået. Englen vidste, at kvinderne de ledte efter Jesus, men fortalte dem også, at Jesus ikke var der. Han var jo som sagt opstået. Døden, den kunne ikke holde fast i Jesus. For Jesus, Guds søn, er stærkere end døden. Og Guds kærlighed er så stærk, at den kan overvinde selv døden. Kvinderne, de skyndte sig ind til byen for at finde disciplene og for at fortælle dem, at Kristus er opstået. Og de råbte i kor, Kristus er opstanden. Se, det er en glædelig nyhed. Glædelig påske. Og nu, der vil jeg læse dagens evangelietekst for jer, som den står skrevet hos evangelisten Matthæus. Efter sabbatten, da det gryede af den første dag i ugen, kom Maria Magdalene og den anden Maria for at se til graven. Og se, der kom et kraftigt jordskælv, for Herrens engel steg ned fra himlen og trådte hen og væltede stenen fra og satte sig på den. Hans udseende var som lynild, og hans klæder hvide som sne. De, der holdt vagt, skælvede af frygt for ham og blev som døde. Men englen sagde til kvinderne, frygt ikke. Jeg ved, at I søger efter Jesus, den korsfæstede. Han er ikke her. Han er opstået, som han har sagt. Kom og se stedet, hvor han lå, og skynd jer hen og sig til hans disciple, at han er opstået fra de døde. Og se, han går i forvejen for jer til Galilea. Der skal I se ham. Nu har jeg sagt jer det. Og de skyndte sig bort fra graven med frygt og stor glæde og løb hen for at fortælle hans disciple det. Amen.